Min vådeste drøm, det ville være at få den rigtige statue. Altså, det er jo den der statue, der er hele grundinspirationen til den forestilling, vi har lavet, til den teaterkoncert, vi lavede, som en hyldest til Carl Nielsen. Her der vil man få en direkte indgang til både Carl Nielsen og Anne-Marie Carl Nielsens opfattelse af, hvordan Carl Nielsen ligesom skulle overgå til eftertiden. Og det synes jeg faktisk er ret vigtigt, at man får den dimension med i en forestilling. Det er en af de store dage på jobbet, det her. Ja, den ser helt mærkværdig ud. Den rider meget monumentalt ind. Meget flot. Så folk ved, hvad den står for, denne her skulptur, så kommer den til at betyde utroligt. Fordi det er jo med til at give forestillingen en eller anden form for dimension, som for mig at se i hvert fald fuldender sådan en forestilling. Og nu står han der, eddermame. Den er vores udgangspunkt for den her teaterkoncert. Så derfor er det kæmpestort, at han nu står her midt i vores scenografi. Anne-Marie er en fuldstændig fabelagtig billedhugger. Sådan jo, altså, den er jo sådan lidt for meget. Den her panfløjtende unge Carl, han har jo fået fregner af vind og vejr. Drengen i ham og så hans oprindelige musikalske udgangspunkt, som på en eller anden måde også er hyldet, og det er også Anne-Maries tilgivelse af Carl Nielsen. Anerkendelse fra hendes side af, at der var noget større på spil i ham og imellem dem, end deres ægteskabs kvababbelser. Og det er inspirationen i al sin enkelhed til den her forestilling, kondenseret ned i en statue, som nu står her. Det er fedt. Jeg håber, at publikum vil opleve noget af det samme som mig, nemlig at vores teaterstykke og det oprindelige kunstværk, som smelter sammen i en finale. Det håber og tror jeg bliver en mega stor oplevelse. Det er det i hvert fald for mig. Tror du, der er drengemor, der kigger ned til mig? Og tror du, de har sengemor og sover ligesom jeg?